Ulin di mafulufut. Di dawana. Then di tu. Then di nutur. Yeah. Ngumbi then di mazona. There zili pot. Der sker det, at man har opdaget, at der er noget, der hedder mafulufutte. Det er nogle slags termiter, som kommer op fra jorden. Der er mad til en landsby her snart. Og så bliver det ristet. Kunsten er, det er, at der er sol, og hvis der ikke er sol, hvis de skygger for det, så holder de op med at komme op. De vil gerne op til solen. Madi. No. Ja. Det er lovi. Hvad tror du? Det her, det er min far. Det er i 50'erne på et kontor i Zomba, Agriculture Department kontor. Og det var så hans kompagnon, og så var det hans chef. Der har han så været en slags konsulent, landbrugskonsulent i mange år. Mit forhold til min far var meget nær. Jeg ligner ham lidt af sind, og vi diskuterer rigtig meget, både politik, og samtidig vi var temperamentsfulde begge to. Det vil så sige, at vi havde også nogle uenigheder mange gange. Han betyder noget, fordi min far har været en af de drivkraft i forhold til uddannelse for børn. Det vil så sige, at han accepterer ikke, at ens børn ikke fik uddannelse. Han kæmpede så meget til, at der var ikke forskel, om det var en pige eller en dreng. De skulle bare ud og gå i skole og have en god start og have en uddannelse. Så det betyder utrolig meget. Det her, det er billeder af min mor. Det tager her i huset, og hun er meget aktiv i kristendommen. Hun underviste i søndagsskole, og hun havde altid et godt hjerte for landsbybørn. Så de var morgenen, altså om morgenen, når vi kommer, så var der altid noget med. Der var måske 50 børn nogle gange til morgenmad, fordi det er dem, hun havde i søndagsskole. Samtidig var det min mor boede ved siden af sin mor, som er min mormor der, og hun hedder Ginny. Det er det navn, jeg har fået for hende. Og hende har jeg også brugt rigtig, rigtig mange år sammen med. Og hun er jo fra Zulu-familie, og de er nogle folk, der vandrer fra Sydafrika og kommer herop. Så det vil så sige, at hun havde også den her meget stolthed af sig selv, at uanset om man er kvinde eller mand, så skal man vise, hvad man kan. Så når jeg ser på de to kvinder der, med hver især deres egen måde at være på, og min mormor, der var en slags mentor for mig, en opdragende, en person, der ligesom fortæller dig, du skal gøre noget selv. Og jeg synes, jeg kan være stolt der og kommer fra den her lille landsby med næsten ingenting, men kan komme til Danmark og sige, her er jeg kan noget andet, end det I forventer mig. Mit navn er Jean Petersen. Jeg hedder Jean Makwecha. Jeg er født Makwecha, og mit klannavn er Najel. Og det her er min søster Messi, og hendes klannavn er Nansani, og hun er den sidst født i familie, og hun bor i det her hus. Det er min mors hus, og hun boede her, indtil hun døde. Det her, det er min søsters marked, som har også været min mormor og min mors marked. Altså det første side derovre, der har min søster så majs og bønner, og så har hun så græskarblade, fordi på et tidspunkt, da min mor døde, der fandt hun nogle frø, som er okrafrø. Og så tænker hun bare, at hun strøger over det hele, og nu behøver hun ikke at så det igen hver år. Og det vil så sige, at der er noget okra
plante. Men hver år, så skal vi jo bruge håndkraft, som min nevø er engang med der. Nu er der regn i går aftes, og jorden er lige klar til, at hvor man skal vende jorden, inden man skal så. Jeg har lært at passe jorden, fordi at min far har jo arbejdet med landbrug. Så da vi skulle i skole, der skulle man altid have en hakke med. Fordi der på skolen, der havde vi også en mærke, at vi skulle dyrke jord eller dyrke grøntsager. Og jeg synes, det var en god filosofi, fordi Malawi har ingen mineral. Vores eneste indtægtskilder, det er for jorden og dyrker jorden. Zikomo mai. Zikomo. Ndere tutenge chonchi. Vi er i en Sialutsu village i Balaka og hos høvdingen i landsbyen. Høvdingens navn her, det er en Sialutsu village, så hedder hun Sialutsu. Det er det navn, det her landsbyen hedder. Hun er rigtig god for landsbyen. Hun er nærværende, og man kan komme og snakke med hende om mange ting. Så det vil så sige, at hun er en person, der er lydhør, der vil gerne engageres. Hun vil gerne vide, hvordan det går med befolkningen i landsbyen. Hun samarbejder også med nogle andre høvdinger andre steder, og så samarbejder hun med noget, der hedder District Commissioner. Og hun samarbejder med politi, hun samarbejder med alle kvinderne. Og hun er også en kvinde, der er meget glad for, at regeringen efterhånden har sat mere fokus på kvinder, at der er flere kvinder, der bliver høvding i Malawi. Hun siger, at det er vigtigt, fordi kvinderne har mange af de traditionelle ting og ansvar i forhold til opdragelse af børnene. Og hun vil gerne prøve så vidt muligt at få befolkningen til at være sammen og danne nogle netværker, så alle sammen hjælper. Og så også snakke med staten og regeringen og sender det her signal til, at vi vil gerne have udvikling i vores landsby. Før var det ikke så almindeligt, men hun fortæller nu, at det bliver meget almindeligt, så der er mange steder nu, har man valgt kvinder som høvding. Og det, der har gjort, at nu det vi gerne vælge kvinder som høvding, det er fordi kvinder har ro på sig. Det er mange kvinder, når de påtager sig de ansvar til at være høvding, så er det også opsøgende i forhold til, jamen, hvad er det for nogle problemstillinger, der er. Især for de mange landsbyer er der også mange kvinder. Der er mange mænd, der vil hellere rejse ud af landsbyen, eller finde en kone et andet sted, eller bo i byen. Jeg har stor respekt for en høvding som hende, og hun husker os alle sammen som børn. Og det vil så sige, når man er et barn og bliver født i den her landsbyen, så ved hun godt, at der er født et barn. Og også hvis vi er født i byerne, så når vi kommer tilbage første gang med barnet, så skal høvdingen vide, at der er kommet et barn i familien. Så kvinderne, de har kun en ting i hvert fald, der betyder meget for dem. Det er at have mad nok til familien, og især fordi de har ansvar for børnene. Så for dem er det så vigtigt, at de har sørget for, at der er mad og dyrker afgrøden, så de kan i hvert fald brødføre deres børn. Flour made from millet. Det her kvinder, det er jo normalt i Malawi. Når man arbejder, så finder man på en sang, og så digter man et eller andet omkring liv i landsbyen. Og her synger de faktisk om mændenes rolle, hvordan de er, hvordan de opfører sig. Det synger om en mand, som har været ude, og han siger til sin kone, at han skal på arbejde. Men når han går hjemmefra, så er han ikke på arbejde, fordi han drikker alle pengene ud. Og så siger de så tror man, når han kommer hjem, så kommer man med et stykke sæbe. Men sæben er lige så glat, som manden, han er fuld. Det med at drikke,
det er en af de problemer, man har i mange landsbyer, at mændene, de tager sig til flaske, eller tager sig til chibuku, som vi kalder det, som en lokal øl. Det vil så sige, at når de ikke har noget andet at lave og tage sig til, så går de ud og drikker. Og så kan de kalde det arbejder, det er måske også en slags, men der går dagen derpå. Og så kommer de hjem og skal bare have mad og lægge sig til at sove. Og når man kigger på malawianske måder at leve på, det er, at kvinder skal dyrke jorden, og kvinder skal passe børnene. De skal sørge for, at familien har det godt. De skal sørge for, at børnene måske kommer i skole også. Og så skal de sørge for, at der er et netværk omkring hele familien. What is this? This is a leaf. What is this? What is this? This I can find. In the leaf. Someone was a mood woman. That's the head. Yes. Very good, Risa. In the head. What is this? This is my what? My head. This is his head. And this is your head. All right. Thank you. Clap hands, clap for Risa. Vi er i Tjempe Village ved Cape Maclear og et barnehjem, eller en barnedaghjem, der hedder Janko. Det er et sted, hvor 0 mennesker her i landsbyen Fandula, der var mange børn, der var forældreløse, som ikke havde et sted at komme til, havde heller ikke adgang til skole, har måske heller ikke adgang til voksne mennesker. Det er forældreløse, fordi familien, enten en far er død af AIDS, en mor er død af AIDS, og så bor de måske hos søskende af den afdøde familie, eller også en bedstemor. Jeg selv kommer fra en familie, hvor der er også nogle søskende, der har mistet deres mand. Og jeg ved godt, det er meget svært i Malawi, når man bliver forældreløs, for der er ikke et socialt system, der kan tage sig af de her børn. Det er også svært for en pige i Malawi, hvis man er forældreløs, fordi at mange familier vil hellere have en dreng, der går i skole. Men det er vigtigt, at en pige går i skole i Malawi, fordi at vi siger i Malawi, når en pige går i skole og bliver undervist, så har man faktisk undervist hele familien. Det er fundamenten for familiens liv, fordi pigen, hun bliver i familie, hvorpå en mand kan bare rejse og gifte sig med en anden familie. Så det er vigtigt for mig, at det er pigerne i festomgang, jeg støtter. Men selvfølgelig på den her skole, der er ikke forskel om, man er en dreng eller en pige. Det vigtigste er, at der er en NGO'er, som hjælper. Og de her mennesker, der arbejder her, de arbejder faktisk frivilligt. Ja. Da Malawi første gang skulle acceptere, at AIDS var kommet til Malawi, det var jo lidt svært at snakke om det her, fordi det har været rigtig tabuemner. Man talte ikke om, at man har AIDS. Man fortalte heller ikke sin kone, og man fortalte heller ikke sin mand. Men på et tidspunkt, der var jo missionshospital, og nogle af personalet, de er jo nonner. Og hvis det skulle, så var de jo ud og undervise omkring det med kondomer. Men når de skulle undervise og fortalt, hvordan man skal bruge kondomer, så satte de jo kondom på en finger, og så kan vise, at man skal huske at have en kondom på. Og når folk kommer hjem til landsbyen, så tog de kondomen på fingrene, og så tror de var det bedste. Det skjold betyder jo, at man skal beskytte sig selv. Så beskytte sig af sig selv mod AIDS, det er det, man skal huske at tage en lidi, som er kondomen. Og når man har den med, så står der, har du din kondom med? Har du den med i lommen, når du kommer? Så man ved det, men husk også at tage den på. Og ikke på fingrene. Okay. So do you have to go somewhere to buy the...
Okay. Louis er en utrolig ressource i Malawi. Utrolig ressourcer i den her landsbyen, som hun bor i. Fordi hun er ikke født og opvokset i den her landsby, hun er tilflyttet. Men hun har formået i hvert fald at overbevise landsby i Hødingen, at de hjælper altså at være den person, hun er. At de hjælper at gøre noget for andre. Så Louis er en helt i den her landsby. Ja. Altså de hjælper hinanden, pigerne. Altså fordi der hvor hun bor, der må hun ikke holde høns og har en hønsegård eller har givet. Så har hun sagt, jamen det må du godt, fordi jeg har jord nok. Så hun hjælper hende med at få det her til at fungere. Yeah, it's a good thing. Thank you. Let's see what's happening here. This is a bit in full. Ja, Louis starter som en mor, der var alene med sit barn. Og så var der en dreng, der kommer hver gang hos hende, fordi at han ville lege lidt med hendes barn. Men underligt nok, han kommer altid til spisetiden. Så undrer Louis sig, hvad er det, der gør, at han kommer mest altid, når der er mad på bordet. Og der fandt hun så ud af, at den her dreng havde ingen forældre. Og så fik Louis den idé, jamen mit barn er alene, og jeg er alene med barnet. Så kunne det godt være godt at have et legekammerater. Så tog hun den her dreng ind. Men så efterhånden, som hun har haft den her dreng, fandt hun faktisk ud af, at der er andre børn i sådan samme situation. Så begynder hun jo at tænke, jamen så kunne jeg måske invitere dem til morgenmad, eller invitere dem til et eller andet. Det er starten på det. Som selv Louis siger, men jeg var ikke bevidst om det, jeg var engang med at starte. Men efterhånden, som jeg har startet det her, så kan jeg godt se, at jeg kan ikke stoppe. Ja. Men nu har hun jo bygget det her hus, hvor hun lige pludselig har en familie på 23 mennesker. Ånder, det er ligesom sjæl, altså de afdødes sjæl, hvor man dyrker det, at man forventer, at den afdøde eller alle vores forfædre eksisterer stadigvæk i vores liv. Og det vil så sige, at man dyrker det, ligesom vi andre snakker om religion, men her i Malawi har vi de gamle tro, ligesom man også havde i Norden med aserne, men her er det så ånderne, vi dyrker. Det vil så sige, at ånderne har en stor plads i vores familie og alle vores kulturer, og jo mere vi tror på dem, jo mere bliver man lidt mere måske opdraget til at kunne være en del af de netværk i landsbyen. Og så kan man sige, det kan også være lidt farligt for nogen. Så nogen er bange for ånderne, fordi kan man træde forkert, og hvad sker der så, når man træder forkert og gør ånderne vred? Hvad vil der ske med en? De danser jo forskellige dans. Det kan være en dans, der har noget at gøre med, at de vil vise, hvor vred ånderne er. Og så kan de danse for regn. Nu har de jo været tørre i Malawi, så kan der godt være, at de hjælper lidt med lidt regndans. Så ånderne har en funktion at fortælle, hvad er det, vi skal bede om. Det er klædt ud, fordi der skal være en vis respekt for det her. For hvis jeg var bare kommet som mig og danser rundt, så er det ikke sikkert, at folk synes, de er en ånd. Men det er det der, at man skal ikke kunne se deres ansigt. Man skal ikke se, hvem det er. Man er ikke tilgængelig for almindelige mennesker, kan man sige det sådan.
er en slags tro. Den er lige så gammel, som der har været folk i Malawi. Fordi det er noget, de har taget med deres familieklan. Ladies and gentlemen, tiyampulakoso nchichi watsopano ndikufuna kuti tikulandireni masana pantchito yotamandika imeneyo. Action Aid er en organisation, der er med til at lave kampagne i forskellige lande. Det findes også i Europa. De går ind mange non-governmental grupper og arbejder med nogle områder, hvor måske staten eller andre ikke tager sig af. Lige her i Malawi, der er det jo omkring gender women. Gender women eller vold mod kvinder, vold mod børn. Samtidig er det også omkring det, at i Malawi efterhånden er der mange piger, der bliver taget ud af skolen for at blive tvunget til at skal giftes, når de er under 15. Og det er Action Aid. Det er det, de arbejder med. Vold mod kvinder og piger og voldtægt er et stort problem. Cirka hver fjerde er udsat for voldtægt. Det kan være skolelærerne, det kan være familiemedlemmer, det kan også være deres egen familie. Så det vil så sige, at som kvinder eller som barn, man er udsat hele døgnet rundt. To eradicate the scourge of violence against women and children. Det er så stort i Malawi, fordi snakke om vold eller snakke om voldtægt, det er et tabuemne, det taler man ikke om. Man taler ikke om, hvad der foregår i familien. Så det vil så sige, at selvom man måske som barn har fortalt nogle voksne, så vil de voksne ikke tage det alvorligt. The police are going to step up as the case with the victim support unit. This is the chiefs that have got to have their own bylaws. Vi har minister for velfærd og ligestillingsminister, kan sammenlignes med i Danmark. Og det er en kvinde, hun er meget karismatisk. Hun kan tælle for sig. Hun forklarer det, så folk forstår det. Hun forklarer det også i forhold til mændene, hvad er deres rolle, i forhold til ministeriet, hvad er deres rolle. Så hun er en kvinde, der vil noget, og jeg tror faktisk, at hun vil så gerne vise, at det her det er alvorligt, og hun mener det er alvorligt. Det er vigtigt at få mændene med i dag, fordi at mænd lytter til mænd. Og det er det jo, som jeg sagde, at hvis det var kun kvinder, så kan du ikke gå tilbage i din landsby og fortælle en mand, at jeg har hørt på Action Aid, at vi skal gøre det her. For det så vil de sige, ved du hvad, det er også mænd, der bestemmer her. The solution was not there. The peace was not there. The beauty was not there. Politiet er med, for det er jo dem, der skal ligesom også sørge for, at lovgivningen bliver overholdt. Og når man går ud og afrapporterer på politistation, og hvis politiet ikke er med, så vil det så sige, at det vil igen være de der problemer med, hvordan beviser man, at man bliver voldtægt. For det er altid den, der bliver voldtægt, der har problemet. Og tit er det, man siger, at det er også din egen skyld. Jeg er meget overrasket, fordi de er faktisk indstående, kan man sige. At jeg har set nogle gange, når vi går ud i andre land også, at det tit er kvinderne, der er der. Men det er det også her i Malawi. Vi hørte ministeren sige, hun er glad for, at der også er mænd. Fordi når man har en kampagne, hvor de kører med det her så alvorlige emne, så er det godt, at der er mænd, der også støtter de kampagner, vi har. For ellers bliver det bare nogle kvinder, der larmer. Aí no baile, Molibo.
Muli bwino? Chabwino kwambiri. Tabwera pompa noka nditu. Chabwino zikomo kwambiri, zikomo. Ndemu kukhala ati kuno. Chabwino. Sikuyenda kwambiri. Det er min bror, der har den her butik. Det har han haft rigtig mange år siden. Han flyttede til byen i snart 30 år siden. Jeg har telefonen med fra Danmark. Og det er gamle telefoner, jeg har haft derhjemme, som jeg ikke bruger mere. Ja, fordi her har de brug faktisk for alle reservedelerne. Det er dyrt at have en telefon, det er også dyrt at købe telefonen, det er også dyrt at købe reservedele for telefonen. Så det er noget med genbrug her i Malawi. Man genbruger rigtig, rigtig mange ting. Og det vil så sige, at de ting, der var inde i telefonen, det kan han bruge til at reparere nogle gamle telefon. Og så kan han sælge, eller der kommer jo folk, der vil have deres telefon repareret, så det er en form for også butik. Min bror er også en slags bank. Det vil så sige, at man har noget, der hedder Airtel Money. Og så ved telefonen kan man købe tid til at tælle tid, og samtidig kan man sende penge, og man kan også putte penge i banken via den her butik. Så det vil så sige, at dem, der har den aftale med Airtel, der kommer menneskerne og sætter penge i banken, hæver penge, sender penge. Så det fungerer faktisk som en lokal bank. Ndetu ndachifuata ndi kuti za ku Malawi izo amadziwa kuti ine kwanu ku Malawi tu ndokatenga za ku Malawi kuti izi za ku Malawi alizana kuzoka ndetu chabwino. Dem der hænger mange af, de er fra Tanzania. Det der er sket i Malawi, det var i gamle dage, vi havde noget der hedder David Whitehead. Det var en stort virksomhed, som producerer stof i Malawi, hvor de var utrolig meget farvet i stof. Fordi vi dyrker bomuld i Malawi. Og de bomuld, der laver man stof dengang. Men efterhånden, som der var kommet markedet med genbrugstøj og forskellige ting, så er David Whitehead gået nedenom og hjem, så de laver ikke så mange malawianske stof. Derfor importerer mange virksomheder, altså butikkerne, de importerer varer fra Tanzania. Så alt det her, det er fra Tanzania, de fleste af det. Jeg fik købt 2 meter stof. Jeg skal bruge det til at slynge om, og så den ene skal jeg bruge det til en gave til min veninde, fordi hun elsker elefanter. Jeg har betalt 1200 Malawi kwacha. Det svarer til næsten 6 kroner, tror jeg. Men det er jo, du. Så vi. Bonella er en trading center, som man kalder det. Et sted, hvor man sælger ting. Og det er faktisk også et sted, hvor der er Ademark Center, hvor man sælger tobak. Efter tobaks høst og forskellige ting, så bliver der åbnet en marked herud. Og så derfor er det et godt sted at have en butik, fordi folk, når de har solgt deres tobak, så kommer de og handle. Og som du kan se, det er meget livligt. Der er masser af handler her, og der bliver solgt mange ting. Nanga zakutekerana. Nzamuuzala ni uje kuti chani. Ndemati ujeni tu sobo. Ndetu. Ndemukuchena atanzatu. Zabwino bwino tione tu. Jeg kender ham, fordi han arbejder i den butik, min bror har haft hele tiden. Så når jeg har kommet her, så har han altid været der. Magwazi ali kuti tsapano. Moja bwino, nditsapeza. Tikadzakaramba. Kuti mutsati. Nditu. Ya. Chabwino tiwa. Chabwino. Ziko. Ja. Det er en gammel maskine. Det er over 50 år i hvert fald. Han har arvet den, og den er måske også næsten mere end 50 år. Så han har syet tøj på det her. Så det er hans hverdag. Jeg skulle vise ham faktisk et billede af Allan. Det er Allan, ikke du? Det må jeg kalde dig i kaj i dag, ikke? No. Og da min søn var her, som han kan huske, han hedder Allan. Allan har boet faktisk her i Bonella 3 måneder, da han var lille. Og han har ikke set Allan siden.
Men han husker hver eneste gang, jeg kommer, så spørger han efter alle. Så han tror ligesom en slags fætter for ham. Det er ligesom en slags fætter til ham. Fordi de har rigtig tilbragt rigtig mange timer sammen. Ndema banga bwanje apa? Ababa tinateka ukonzere. Mazadya mawera. Mazadya. Oh, ndipe mina baba kuona uchi. Nditu. Ndema vuto. Mango khala konsewo. Ndema alo waja kuyenda. Malo wakwenda. Ja, ndi magani zota love. Ja. Jeg kommer til landsbyen her hver anden år. Så når jeg kommer til landsbyen, så har jeg gjort det som min ansvar og kommer med et eller andet træ. Men jeg valgte faktisk at tage et frugttræ eller blomster. Så det vil så sige, at med årene har jeg kommet med træ til mandariner, træ til appelsiner og morbærtræ. Og de små grønne der, de er morbær. Og så kan man godt se, at det begynder at blive rød morbær der. Og de bliver helt blå, når de er moden. Det er rød. Det vil så sige, at der er rigtig, rigtig mange i det her træ. Så min søster siger, at det er faktisk godt for blodet, når hun spiser. Og så sagde jeg til hende, du kan også lave marmelade. Og de har også noget at gøre med, at jeg synes, det var godt at introducere andre frugt her, i stedet for kun man venter på mango, som er engangsfrugt i regnsæson. De her, de giver andre rige muligheder for at spise frugt hele året rundt. Det er du. Muito bom. Muito bueno. Zico mwambili. Zico nditu. Ja, der er den der. Det vigtigste at tage med fra Malawi til Danmark er jo faktisk smilen. Jeg kommer fra smilens land. Jeg kommer fra et land, hvor det at være sammen med andre mennesker og snakke med andre mennesker, som jeg har oplevet i landsbyen, og har plads til alle på et eller andet måde, men stadigvæk med alvor i sig, at man kan også hjælpe andre. Så jeg går tilbage til Danmark og siger, nu har jeg været hjemme, nu er jeg hjemme igen.